Sådan. Hvis nu Pernille vinder guld her, giver du så middag, når I kommer tilbage til Danmark? Ja. Den her, den er til Pernille. Nå, hvor er den sød. Ja, den var til Pernille. Og det er bare dedikeringen til Danmark. Jeg står her med Charlie og Pernille, som både spiller par og single her i Abu Dhabi til Special Olympics. Der går jo rygter om, at I blev gift her til sommer, og står tillykke med det. Tak. Badminton, er det sådan limen i jeres ægteskab, eller er det noget andet? Ægteskabet har gjort meget, at vi holder mere sammen på banen. Du går lige ud og ned i det der rum dernede og lurer lidt frem og tilbage. Ja. Pernille, du skal jo lige om lidt imod en fra Japan. Hvad er dine første tanker om det? Spændende. Hvad er det, der er på spil for Pernille lige nu? Vinder hun den her kamp i dag, så er hun meget, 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 meget sikker på guldmedaljen i hendes række. Nu starter vi. Kom igen, Pernille. Jeg tænker bare, at jeg skal være her for at have det sjovt og nyde oplevelsen. Så hvis jeg får en medalje, så er det også fint nok, og hvis jeg ikke får, så er det bare oplevelsen, der er det hele værd. Kan jeg ikke lige finde ud af, hvor jeg skal have min arm, for nu begynder det at... Nu kommer spændingen. Ja, lige præcis. Nu begynder jeg sådan også at blive en lille bitte smule... Det er nu, hun lige skal bruge 2 sekunder på lige at puste ud en gang og få ro på næverne. Der skete det! Pernille vinder guld! Lige nu er hun ikke til at skyde igennem. Du gjorde det. Og hvad var det så for noget, jeg sagde, at jeg ikke skulle sige, du vandt? Du har jo en stor sejr, dit og ikke hoved. Det var jo en stor sejr, ikke også? Og jeg slet ikke grund til at være nervøs. Vel? Du fik guld, Pernille. Du skal have guld. Hvordan føles det, Pernille, at vinde guld? Dejligt. Jeg er så stolt lige nu. Jeg kunne springe så glæde. Ja, sommerfuglen er blevet endnu større, når jeg skal derop og have guldmedaljen.